Hey V-Squad, velkommen til The My Wingman, alle mine lille små V-bier. Sidste episode fik vi to legendariske bier, og jeg har gået i gang her allerede nu med en masse quests. Jeg har været hen og hentet en quest over ved den brune bjørn, over ved pandabjørnen, over ved den sorte bjørn dernede. Og en af dem det er, at jeg skal nok 15 ladybox. Det er pandabjørnen jo, den kunne godt tænke sig at... Hallo, I skal ikke stå sammen lidt til. Hallo, kan I ikke lige hjælpe mig med nok her? Au, jeg blev angrebet. Okay, hey, sådan der. Okay, godt. Alt er tilbage til det normale. Vi skal faktisk herned til solsikkefeltet, hvor vi skal samle 6.000 pollen og... Nej, det er 8.500. Den har vi fået på en brun bjørn. Og så heroppe i spiderområdet skal vi samle 6.000 stykker pollen. Og jeg tror faktisk, vi klarer det med 6.000 først. Og fremmest var vi klarer nogle andre. Vi har lige akkurat plads nok til i vores rygsæk, som har plads til 10.000 pollen. Og få samlet ind her i hvert fald. Det er godt det her. Det er rigtig godt. Og jeg spurgte jer faktisk i sidste episode, om vi skulle lave nogle livestreams med det her. Og så mange af jer, der skrev, lave nogle livestreams. Hvad siger livestreams? Livestream Bee Simulator. Og jeg har også skrevet det på nogle af mine andre videoer, som slet ikke har noget med Bee Simulator at gøre. Men det er også helt okay. Og der skal i hvert fald nok komme nogle livestreams i hvert fald. Jeg håber i hvert fald, at I har tænkt jer at se med i dag. For i dag er det planen, der skal komme en livestream, hvor vi starter ud inde på Pontus. Og så skal vi nok komme til at spille noget Bee Simulator lidt senere. Det er jeg i hvert fald sikker på. Men lige nu så samler vi i hvert fald en masse pollen ind, og det går rigtig godt. Jeg behøver ikke samle noget ind, fordi jeg har så mange gode bier, og det støver rigtig meget. Det er godt, jeg ikke har pollenallergi, fordi så havde jeg godt nok været en nysegøj lige nu. Hvad tror jeg godt, man kan tillade sig at kalde det et eller andet sted. Det går super stryne, som vi vil kalde det ude i byen. Lige nu får jeg så samlet ind her, jeg kan få lov til at blive et isbjørn. Super godt, og jeg tror faktisk, at vi lige om lidt har vi... Nej, jeg har 10 gange på det røde pollen der. Det er fuldstændig meningsløst, fordi jeg har ikke nogen røde pollen. Og vi har nu fået samlet ind 10.000 stykker. Vi skal ned og have solgt det her. Eller vi skal ikke ned og solgt det. Vi skal ned og lade det om til... der er en ladybug der. Kan jeg få lov til at nakke den der ladybug? Lad mig nakke den. Det kan jeg godt. Ja, fordi jeg skal nakke 15. Så kan jeg lige så godt tage den derfra. Ham, hende der, eller hvad det er. Jeg ved ikke, om det er hendes overhovedet. Men vi skal ind til vores beehive her og lade alt det her pollen om til honning. Og det skal nok blive rigtig, rigtig godt. Hvad var det, den ny kostede? 15.000, fordi jeg vil gerne have en ny. I og med, jeg har... Prøv lige at se her. 2 Royal Jelly. Så det kan vi, det vil jeg rigtig, rigtig gerne have fat i. Og det gik jo rigtig godt. Vi fik 2 Legendary sidste gang, som godt nok var den samme. Desværre var det den samme, men vi fik trods alt en Legendary. Vi er i gang med at klare quests, som gør, at vi muligvis får et nyt Silver Egg, tror jeg i hvert fald det var. Men det er en del quests, der skal igennem, før det er, vi når dertil. Og lige pt, så er vi altså i gang med de her quests her. Og jeg tror, vi går hen til ham her, den sorte bjørn, og så får vi en ny quest lige så snart, der jeg har fået lavet alt det her honning om. Men hold da op, det tager alligevel sin tid at få lavet om det her honning. Sådan er det, når man har 10.000 honning. Kan man ikke få det sådan instant? Men har ham der bare kun basic bees? Prøv lige at se, hvor mange basic bees han har. Og så har han 2 legendaries, og så en masse basic bees. Ja, men det er jo selvfølgelig også svært nok. Det må han godt. Men ved han ikke, eller måske har han brugt sin Royal Jelly på alle de der. Er det bare mig, der har mange, eller hvad? Det kan da godt være, at det er bare mig, der har mange. Kan jeg bruge min Royal Jelly på nogen? Nej, jeg kan ikke bruge min Royal Jelly på nogen af de der. Det kan man ikke. Okay. Hvornår er jeg færdig med at lave honning her? Hold op. Vi har i hvert fald råd til en ny basic bee. Jeg synes, vi skal købe en ny basic bee før. Nej, ved du hvad, vi skal hen og snakke med ham der. For det kan være, at vi får en eller anden ting af ham. Det kan være, han siger, hey, her er en basic bee. Et basic bee-æg, og her er et sølvæg. Jeg ved ikke lige, hvor mange quests der er tilbage. Sådan der, så har vi i hvert fald fået... skal lige den sidste fyr der. Sådan der, så har vi fået lavet honning af det hele, og vi har 21.000. Det er lækkert. Det er lækkert. Okay, nice job. Her er en belønning til dig. 7 mere quests, og vi får guldæg. Det var ikke guldæg, det var et sølvæg, vi simpelthen ville få. Hvad var min belønning? Det var 3.200 honning. Okay, det er også lækkert. Det siger jeg ja tak til. Lad os købe en basic bee her. Jeg kan rigtig godt lide det basic bees. Sådan der, og næste kostede eller med 23.000, så ved vi da i hvert fald det, at det bliver dyrt næste gang, vi skal have det. Og vi skal ind i Sunflower her og klare den quest her. Og vi fik en ny quest, gjorde vi ikke? Vi fik ikke engang en ny quest. Hallo, sorte bjørn. Jeg er rimelig sikker på, at jeg gerne ville have haft en ny quest. Lad mig lige lavet den her basic bee her. Vi lavede en basic bee. Sådan, mand. Og så lad os lige smække en Royal Jelly på. Transform basic bee. Red bee. Som vi allerede har 1, 2, 3, 4, eller 3 af i forvejen. Så nu er vi 4 i alt. Men det er også fair nok. Ellers sted, så er det jo fair nok. Så længe vi får en bi, så er det godt nok. Og så længe det ikke er basic. Lad mig få en rød der. Rød. Blå. Er der flere dutter?
Er der flere? Der er en dutter der, og en dutter der. Og jeg ved ikke, om det kun er mig, der får indsamlingsting-bonus, eller om det også er mine bier, der gør. Jeg tror, det er mine bier, fordi prøv lige at se, hvor meget de samler ind. Ekstra af det røde her. Jeg kan i hvert fald se, hvordan den her quest, den bare stiger og stiger og stiger. Og det er rigtig godt. Det er lige noget syn for mig. Og what? Jeg har kun nakket 4 ladybugs. Okay, vi skal ud og have flag. Høj, jeg skal være en pandabier. Nu skal jeg nakke flere ladybugs. Og der er nogle explodunder. Sådan der. Hvad samler den ind? 100 eller sådan noget hver gang? 64. Samle lige noget rødt ind. Samle lige noget rødt ind. Makker. 40. 101 på en eksplosion. Fik vi der 32. De samler godt ind. Det gør de i hvert fald. Der er god bonus på indsamlingen, ser det vist ud til. Det er nogle gode bier, vi har. Det er nogle gode arbejdsomme bier, vi har, siger jeg. Og så er der været, så er der tre, der er gået hjem for at sove eller sådan noget. Øj, lad os lige få en eksplosion der. Ham der, han står bare glor. Hallo, hvorfor? Kom ud og samle nogle blomster, Marker. Pollen, du vil have rigtig godt af det. Det er, du elsker det. Jeg er sikker på det. Okay. Hvad er vi oppe på? 10 gange rød er vi oppe på. Vi har samlet 4.000. Hvorfor er vi kun... Jeg synes, det går lidt langsommere, end da vi var deroppe. Hvorfor går det langsommere? Det forstår jeg ikke. Er det, fordi alle vores bier er hen og sover? Jeg tror, det er, fordi vores bier er hen og sover, eller sådan noget. Hvorfor skal vores bier sove? De kan sove, når det er nat. Og det er ikke nat lige nu. Nu skal der arbejde. Okay. Hvad er vi? Vi var oppe på 10 gange, at de... Jeg har kun 2 ratbees. Det betyder, at jeg har 2 ratbees, der hen og sover. Kan de ikke sove, når de er hen og laver honning, eller sådan noget? Når jeg ikke laver noget, i stedet for at gå hen og sove, når det er, at vi skal ud og lave noget. Så siger de lige sådan, ej, men jeg glemte lige, jeg skulle lige sove. Jeg skulle lige sove en lille smule. Altså, det er ligesom, når det er, at man skal... Mor, hendes forældre siger, kan du ikke lige tage opvasken? Kan du ikke lige... Jeg skal lige på toilettet. Jeg skal lige på toilettet. I kan bare lige gå i kamp med opvasken, så kommer jeg, når jeg er færdig på toilettet. Vi ses lige om lidt. Åh, klassisk. Det er sådan en klassisk trick, man lige kan lave der. Hvis I ikke allerede gør det, så kan I gøre det. Men i hvert fald, nu har vi fået samlet næsten 6.000, eller 7.000 hedder det. Okay, der røg vi så lige over 7.000. Det var lidt meget lækkert der. Men det ser ud til, at hele vores biflok er med på moden igen. Og vi er oppe på... Okay, man kan max få 10 gange ekstra indsamling. Ui, nu fik vi lige lidt ekstra honning der. Øj, eksplosion. Prøv at se, hvordan vi bare smadrer det her blomsterfelt her væk med pollen. Okay, vi smadrer ikke blomsterfeltet, men i hvert fald, vi tager al pollen. Og det går super godt med det. Ui, jeg kan blive en brun bjørn. Ja tak, det betyder, at jeg kan løbe hurtigere hoppe højere og alt sådan noget. Den der bjørnebik, den er altså ikke helt dum. Den er jeg forholdsvis glad for, at jeg lige pointerer. Høj, sådan der. Lidt mere honning der. Lad os få noget rød. Sådan. Hvordan går det med vi har jo klaret questen. Vi har jo klaret questen. Lad os gå hen til en brun bjørn og se, om vi kan få en ny quest. Eller ikke brun bjørn, men en sorte bjørn. Og vi kan få en ny quest. 3.000. Virkelig? Nå, okay. Jeg skulle lige til at sige... jeg troede lige, det var kun inden for solsikkeområdet, som er det der lige derhenne, at han sagde, at vi skulle samle 3.000 fra. Men det er simpelthen 3.000 fra solsikke, mælkebøtter, hvad hedder det, svampeområdet, og det blå blomsterområde. Og det er, i alt så er det simpelthen 11.000, nej det passer ikke, 12.000 vi skal have samlet ind fra de forskellige områder. Vi har kun i plads i rygsækken til 10.000, og jeg vil ved med, at der er nogle af dem, hvor det er, vi kommer til at overlappe en lille smule, så kommer vi til at tage lidt for meget, så vi skal nok mindst 2 ture ud, før det er, vi har fået klaret den quest i hvert fald. I mellemtiden, så kan vi jo gå hen og prøve at se, om vi kan lage nogle ladybugs, men først og fremmest, så laver vi lige det her om til pollen her, og jeg tror ikke, vi får nok til at kunne lave en ny bi, selvom det ville have været lækkert med en ny bi i hvert fald. Okay, lad os se. Vi har stadig en Royal Jelly, så en Basic Bee mere. Det vil heller ikke være helt dumt. Åh, sådan en Bumblebee der. Den har jeg ikke engang discovered. Den gør jeg godt på. Bumblebee! Hvad skal vi bruge en Bumblebee i vores... det er en brumpebas. Vi skal ikke have en brumpe... Kaldte jeg lige en brumpebas? Jeg tror, jeg kommer til at blande det sammen med en bumpe. Vi skal ikke bruge en brumpebas i vores bikube, når det er, vi er almindelige bier. Vi er ikke brumpebasser. Vi er ikke Bumblebees. Vi er almindelige bier. Så selvom brumpebasser er så søde. De er så virkelig søde. I ved godt. Jeg har stadig ikke fået helt løs mysteriet, og der er garanteret mange af jer, der kommer ned i kommentarerne og kommer med nogle mange gode bud. Men jeg kan jo stadig ikke helt stole på, at det er sandt, det der bliver sagt, fordi I er sikkert har fået det samme at vide som mig, og være mindst lige så forvirret. Jeg troede lige, jeg var på andenpladsen herinde, om at brumbasser ikke stikker, men at de kun bider. Prøv lige at se bierne, hvordan de flyver op, hver gang jeg hopper op. Op og ned, op og ned, så er der morgengymnastik. det kan jeg godt lide. Det var grineren. Hey, lad mig lige blive en isbjørn. Sådan. Hvad skal vi... Hey, er du min? Nej, det er jeg ikke.
Nå, han er på vej hjem for at sove. Okay, vi skal samle herinde. Jeg ved, der er en ladybug. Angreb. I skal ikke bare stå og glo. Angreb dog. Sådan der. Ja, tak. Så fik vi lige nakket sådan en her. Så lad os lige få samlet 3.000 for den her, før vi går videre op til den næste område. Hvor vi skal op til... Der er spawner en masse op ved, hvad hedder de... Der spawner 2 stykker op ved jordbærområdet. Så vi kan få samlet noget der. Vi har næsten fået samlet 3.000 her. Vi skal være klar til at hoppe ud lige med det samme, når vi har fået samlet 3.000. Det er jeg overhovedet slet ikke. Kan jeg nå den der eksplosion? Sådan, nu får vi samlet den. Ud af den. Og så skal vi have samlet fra det her område her også. Hvad sker der derovre? Okay, jeg synes bare, der var en kæmpe eksplosion eller sådan noget. Men det kan godt være, at jeg tog fejl. Godt, så samler vi lige ind for kløverområdet her. Lad mig lige blive en brunbjørn. Brunbjørn. Men vi var i gang med at snakke om brumbasser, der bider eller stikker. Og det ved jeg faktisk, som sagt. Jeg har engang prøvet at kravle rundt, da jeg var til hundetræning, nede på knæ, da jeg var meget ung. Jeg kan ikke engang huske, hvor gammel jeg var. Og så var der lige lidt, der sådan... Au, det gjorde ondt. Og så kiggede jeg, og så var det, fordi jeg havde kravlet om på en brumbas. Og jeg kan da godt forstå, jeg vil da ikke kravle sådan på. Så den havde enten bidt mig eller stukket mig. Men jeg har fået videre, de bider frem for at stikke. Så det mysterie får vi da i hvert fald ikke lige løst forløb. Jeg kunne selvfølgelig prøve at google det og finde ud af det. Og det kan jo være, det er måske en blanding. Men jeg har sgu aldrig rigtig set en brumbassebrød. Eller hørt om en brumbassebrød. Men derudover... Så er brumbasser altså super nuttede. Vipse, jeg hader dem. Seriøst, hvis der er noget dyr, jeg hader, så er det vitterlig vipse. Det er sådan nogle irriterende nogen, der bare flyver rundt om en, og så er det sådan noget. Hvad laver du? Må jeg få det, du har? Jeg skal have det, du har. Ikke må jeg få. Altså, det er ikke engang, fordi de spørger pænt eller noget som helst. De skal bare have. Det er sådan nogle typer, der bare kommer hen, og for de skal bare have. Nå, lad os... Jeg ved, at vi har mere i rygsækken, end hvad vi kan have plads til at kunne... Samle ind for at klare en quest mere. Så derfor så går vi altså lige herop i blomsterområdet, og så gør vi os klar til at nakke 2 ladybugs. Så vi nu er på vej for at klare den her quest endnu mere. Sådan. Den ene ladybug ned. Do the twist. Swap. Wow. Min bier, de tog den bare. Kastede den ud. Så ud med dig, lille... Hvad? Ladybugs? Hvad er nu, de hedder? Mariehøner. Ud med dig, lille Mariehøn. Det her, det er V-mans blomsterområde. Det er nemlig rigtigt. Jordbærfeltet er V-mans blomsterområde. Og vi behøver jo ikke samle mere ind her. Og vi kan lige samle ind, så vi har full pollen. Og så skal vi ned og have lavet om til honning. Men jeg smutter lige ned og får det lige her lavet om til honning. Og så er vi straks tilbage, når det er, at vi har fået lavet alt det her om til honning. Og vi er klar til at nakke nogle flere ladybugs og samle noget mere pollen ind. Jeg kan stå på den her blomst. Lige om 2 sekunder. Vi er inde i det område, hvor der er en Rhino Beetle. Angriben små. Vi er sådan set lidt ligeglade med Rhino Beetles. Vi har ikke nogen quest på Rhino Beetles. Vi kommer garanteret til at skulle få en quest her lige om lidt, når det er, vi er klar med. Eller ikke lige om lidt. Men når vi er færdige med den der 15 Ladybugs quest her. Og lige pt. Så ved jeg, at der er Ladybugs derom. Der er en Ladybug der. Eller skal vi kalde den, som det er. Mariehøn derop, en Mariehøn derhen og 2 Mariehøner derop. Så det er 4 Mariehøner, som vi kan finde lige nu. Jeg ved ikke, om der skal nok være et eller andet sted, som der er nogen af jer, der godt ved. Og så sidder I bare nærmest og råber, hvad er det, jeg vil gå nogen derhen for at samle Ladybugs op. Eller sådan noget i den stil. Men uanset om der er det eller ej. Så, lad os lige få noget de der pollen boosters. Så skal vi altså have samlet nogle andre quests også op samtidig, så det kan vi lige så godt klare. Så lige her, der skal vi lige have klaret den her, så vi skal... der er en... Kan vi hjælpe ham? Vi kan ikke engang hjælpe ham der. Og han løb bare væk med sammen. Altså, jeg skider med ikke noget med den der Rhino-bil at gøre. Men jeg tror faktisk, det var mine bier, der hjælper. Så det var fint. Det var bare fint, Bambino. Marker, du skal huske at udklække din bi. Han har ikke nogen bier, ham der. Han har ikke nogen bier. Det er altså lidt dumt. Det er lidt dumt, det ikke er nogen bier, vil jeg lige påstå. Men vi har til gengæld, så vi klarer den der quest her lige nu. Sådan der, vi klarer den. Perfekt. Okay, så vi løber herop. Og så hopper vi derned for at komme hen til det der andet. Eller hvad hedder det? Hvad nu det hedder? Solsikkerområdet. Egentlig så burde jeg nok være... ved du hvad, det er fordi, jeg er lidt bange for, hvis jeg holder hoppe herhen. Så længe jeg ikke samler over 7.000, så er det okay. Hvor de der ladybugs? Ej, de spawner ikke før om 30 sekunder. Ej, jeg kan lige så godt. Men ja, stop med at samle ind. Vi skal herned. Vi hopper herned. Det er herned, vi samler ind i stedet for. Ja, godt. Lad os få noget af det munter musik tilbage igen. Jeg kan godt lide musikken i det her spil. Det er jeg faktisk stærkt tilfreds med, hvad jeg lige bor på at stå. Og er der en ladybug spawn herhen? Jeg kan lige prøve at gå ind i området. Det er der. Der er simpelthen en ladybug spawn. Angrib. Angriber de sig selv? Eller skal den komme tættere på? Jeg tror, den skal tættere på. Så angriber jeg bare. Angriben! Okay.
Angreb, angreb. Vi skal bare lige nok den hurtigt. Sådan der. Splat den fuldstændig ud. Ja, bed hovedet af den og det hele. Godt. Det må have været nogle af bombasserne, der lige bed der. Okay, så det går faktisk for rygende lige nu. Vi skal have den her, og så skal vi derop. Der er to mere. Ladybox. Ja, jeg bliver ved med at kalde den Ladybox. Det er fordi, jeg bare læser det jo. Marie Høner. Kan jeg hoppe op på blomsterne for at komme derop? Jeg kan jo altid forsøge. Vi kan jo altid teste. Og det er jo en rig mulighed for os. Kom. Okay. Det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Jeg giver op. Jeg giver op. Vi skal have samlet ind her. Først og fremmest. Mr. Lefixelidiot. Du skal altså huske at få dig nogle bier. Han har ikke nogen bier. Jeg tror ikke han har læst tutorialen. Eller se nogle YouTubere spille. Det gælder altså om at få en bimarker. Vi har faktisk råd til en ny basic bee. Det skal jeg også lige huske at nævne. Og vi skal have købt en. Og så skal vi have lavet noget royal jelly på den. Så vi kan få en opgraderet. Og jeg kan mærke at vi får en legendary. Vi får den bedste legendary der. Jeg ved faktisk ikke hvad der er den bedste legendary der er. Men det jeg godt kunne tænke mig det er i hvert fald nede i kommentarerne skriver hvad jeres yndlingsbee er af alle dem der er. Og eventuelt også hvilken bee I synes der er den bedste. Og der kan jo godt være forskel på at have yndlingsbi og bedste bi. Fordi lige pt, jeg vil prøve at påstå, at den der, det er en af mine yndlingsbier. Men det er bjørnen også. Og jeg tror også, bjørnen er en af de gode bier. Så se, den laver mig om til en bjørn. Bjørnebien. Det kan jeg godt lide. Og men der er mange gode bier. Men nu skal vi... jeg har klaret den her quest for lang tid siden. Og jeg har også fyldt op i min rygsæk. Wow. Der kan man bare se, hvad jeg siger. Det har du godt styr på, det der. Godt, lad os købe en her for 23.000. Den næste koster 35.000, så ved vi det. Så ved vi, at den næste æg koster 35.000. Og at vi er godt ved at fylde op her. Der var en, der nævnte, at ham der med Spyplan, han har åbenbart fået samlet ind, så han har mulighed for at... Og hvad hedder det? Eller ikke, han har et samtlige af de her felter udfyldt. Det er udmærket. Det kan jo selvfølgelig godt være, at man bare købte en masse sidderæg. Det ved jeg ikke set hans video. Men skal vi Basic Bee lave den om med Royal Jelly? Lad os gøre det. 3, 2, 1 nu. Hvad får vi? En Cool Bee. Ej, det var bare en Blue Rare. Okay. Vi har da i hvert fald en masse af de der Cool Bees også. Hvor mange har vi? Vi har 3 af dem, og vi har 4 Rad Bees. Så vi har både de seje blå og de seje røde. Der kan man bare se. Masser af det åbenbart kan spillet godt lige at give os. Vi skal hen og have klaret den der quest derovre. Og jeg tror sgu ikke, vi får sådan en gold egg i den her episode. Lad os få lavet alt det her pollen om til honningen, så vi har en masse penge. Men til gengæld så får vi rig mulighed for at få en masse basic bees. Når det er vi... Eller ikke lige nu. Men når vi bare samler en masse honning. Fordi den næste koster 35.000. Og det bliver dyrere og dyrere for hver gang. Jeg skal lige huske ikke at... Jeg kommer til at gå væk for tidligt. Fordi de der bier, de tager min pollen. Og så går de hen, og så snor de lidt rundt. Som I kan se der. Og så laver de det om til honning. Så man skal lige huske at give dem en mulighed for at lave det om til honning. Fordi de er... Nogle gange så er de lidt for hurtige, de der bier der. Godt, lad mig... Du har en reward til mig. Gold egg, 6 quests mere. Og der er gold egg. Og jeg skal lige huske at få en ny 10.000 hvid pollen. Det er lige mig. Hvor kan jeg kun samle hvid pollen? Det kan jeg oppe i edderkopperområdet, er jeg ret sikker på. Eller så tager jeg fejl. Det er da i hvert fald en quest, vi kan klare. Okay, vi klarer den, og så går vi op, og så nakker vi nogle flere mariehøner heroppe. Det er jeg ret sikker på. Og spørgsmålet er om edderkoppen, ja. Og den er respawnet for os. Fordi den skræmte mig tidligere, lige inden jeg gik i gang med optagelserne. Det er den heldigvis ikke. Jeg gider ikke skræmme sig den der edderkop der. Er det min unge og mine det her? Det er ikke dine marker, det var mine. Så der skal vi... Hvad er det for en mærkelig tosset ting, han har til at samle ind der? Den ser altså sjov ud. Det må jeg sige. Det er din Explodundo. Og han har en container med 50.000. Han er god, ham der. Der fik han lige movement boost. Jeg troede, jeg havde riven frem. Det havde jeg ikke. Frem med riven. Og så skal vi have de der boosters der. Sådan der. Ej, de er ikke engang mine. Jeg sidder og løber ind i boosters, der ikke er mine her. Jeg tror, vi løber godt lidt væk fra ham. Jeg tror, vi ikke kommer til at tage noget, der ikke er vores. Eller ikke, vi kommer ikke til at tage noget, der ikke er vores. Men så er det nemmere at se, hvad der er vores. Jeg synes, jeg mangler nogle bier. Men vi har fået samlet halvdelen af det hvide pollen ind allerede her. Så det er dejligt effektivt. Heldigvis kommer vi ikke til at samle noget som helst andet end hvide pollen. Kan vi nå det inden 6 minutter? Det kan vi da i hvert fald. Så der er ingen mulighed, eller ingen... Risiko for, at edderkoppen lige pludselig spawner, og vi bliver bange for den. Marker, kan du ikke lige holde dig over hos dig derovre? Tag dig og dine bier med derovre.
så kommer du ikke til... Prøv at se, der er... Det var hans, den der, ikke? Der til her går jeg tror, det er til mig. Og så er det bare ikke til mig. Og den der, den kan egentlig godt være til mig. Men... igen... De der, jeg ved ikke, hvilke er mine, hvilke er dine. Ej, alt for mange af dem er hans. Sådan, det var min faktisk, den der. Explodondo, det er garanteret hans. Det var hans. Og den her blå, det er hans. Og den der er også hans. Nu stiller jeg mig herhen, for der er ikke så mange. Har vi fået samlet fuldt ind? Ikke endnu. Men... ja, vi har kun de røde, og det er super godt. Egentlig, eller ikke de røde. Vi har kun de hvide, vi skal samle ind, og det er jo super godt. Fordi det er det, vi går og samler ind. Er jeg stadig en bjørn? Nej, jeg er ikke en bjørn. Jeg kunne godt tænke mig at blive en bjørn. Bjørnebi, kan du ikke lige lave mig om til en bjørn? Jeg kunne godt tænke mig at blive en pandabjørn. Ej, så laver han mig til en isbjørn. Jeg tror ikke, han hørte. Jeg tror bare, han hørte, at jeg sagde, at jeg ville blive en bjørn. Og så sagde han, hvad er V-man? Det er jo med mig. Jeg dropper lige en V-bjørn der til dig. Og så blev jeg til en isbjørn. Hvor tit er I isbjørn? Ja, det er ikke så tit, man kan sige, at man blev til en isbjørn, hva'? Sådan fik vi samlet 10.000 hvid pollen. Super godt. Nu hopper vi hernede. Nej, vent lidt. Skal vi lige hurtigt tjekke om jordbær... jordbær ladyboxene, de er altså respawnet. Mariehønerne. Det er de. Så, nu er der fight. Nej, kæmp. Angrib, nak den. Nak den der. Sådan der. Og jeg tager skade. Jeg tager faktisk skade her. Fordi at jeg bare står og prøver at nakke. Ja, der. Hold op, hvis jeg dør i det her spil, ikke? Så ville det være første gang, jeg døde i det. Der er en til. Nak ladybuggen, please. Kom så. Så er det. Så er det, hvordan de bare kylede den ud af det. Og den smadrer den fuldstændig. Man ses, Marieøen. Vi ses. Eller det gør vi så ikke, fordi den blev faktisk smadret ud over det hele. Og så ved jeg, at der er en Mariehøn mere, vi lige kan smadre heroppe. Og det synes jeg da bare, vi skal til at gøre en gang. Og vi skal også klare den quest op på samme her heroppe. Det har jeg helt glemt. Det kan vi lige så godt Ladybug. Nok Ladybug, ikke Rhinoen. Okay, kan godt tage Rhino-bilen først, og så Ladybuggen. Sådan der. Godt, så blev der gjort kålhas på dem. Og vi skal kun nok 3 mere. Så det vil sige, en her, og 2 derovre, eller en dernede. Nemt. Lad os tage med en brun bjørn. Han giver os noget Royal Jelly. Vi har mere Royal Jelly, og han har jo en ny quest til os. Er det til mig, den der? Den var til mig. Jeg blev en sort bjørn. Tak for det. Jeg har allerede klaret min daglige quest. Okay, udmærket. Super godt. Har vi klaret den her? 4 Legendary Beasts for at tilkalde en Honeystorm. Jeg har ikke fundet 4 Legendary Beasts. Jeg har kun fundet én. Jeg har 2 Legendary Beasts, men jeg har kun fundet én. Fordi de to af dem, de var de samme. Eller de to, det var bare den ene samme. Hvad sker der for ham der? Han hopper bare der. Hvad er en magnet, han har i hovedet? Nej, det var ikke. Han havde ikke i hovedet. Han havde en orm på. Der går vel 6 minutter, før de der derovre, de respawner. Jeg ved ikke, hvornår der går, før den der respawner. Fordi timeren, den er sådan inde i det der værk der. Så det kan man slet ikke se. Hvad var det, en ny kostede herhenne? Det var vist 35.000. Var det ikke det? Jo, 35.000 cirka. Så kan vi lige gå hen til den sorte bjørn her. Vi har sådan set allerede råd. Lige så snart vi har fået lavet det nuværende pollen om til honning, så har vi i hvert fald råd. Og det er jeg helt 100% sikker på. Men lad os lige gå ind til den her bjørn her. Hvad giver han? 5 quests mere, siger han. Og vi fik 7.500 af ham. Og noget med noget ananas. Ja, der stod faktisk ananas. Han snakker om, hvorfor det er, han synes, det er mærkeligt, at ananas er anderledes i forhold til... eller ordet ananas er anderledes i forhold til et ord som på dansk og mange andre sprog, det hedder ananas. Det hedder ananas, men på engelsk hedder det pineapple, hvilket er et kogleæble. Man kan godt lidt forstå, hvorfor det hedder kogleæble, ikke? For det ligner lidt en kogle. Godt nok er det meget større end en kogle. Og så er det lidt et æble, for det er en frugt. Men englænderne insisterer på, at det skal simpelthen være pineapple, mens alle andre i verden kalder det ananas. Og I tænker sikkert, hvor er ananasfeltet? For det var op ved ananasfeltet, som han sagde. Op ved ananasfeltet skal vi samle 13.000 pollen ind. Og det kan vi jo ikke. Fordi ananasfeltet, det er deroppe. Det er jo egentlig noget slud og vrøvl, jeg siger, men at vi ikke kan. Vi kan godt, men vi det er kun fordi, vi har 10 bier, at vi kan komme derop. Skal jeg lige huske at sige. Så der er et nyt område, vi lige kan gå op og udforske her, inden der episoden er ved at slutte. For episoden er nået til der, hvor vi faktisk er nået, lige nu i hvert fald. Men vi er nået rigtig, rigtig langt. Vi laver lige noget honning om her. Der er nogen, der er rigtig gode. Der er nogen, der laver 100 honning. Der er nogen, der laver 125, ser det ud til. Så er der 50, en masse. Nu skal vi lave det her honning om. Så skal vi have en basic bee, og så skal vi have brugt vores en Royal Jelly. Ui, det bliver godt. Jeg glæder mig. Oh, ja.
Så, kan I høre det? Kan I høre, hvordan jeg er hype? Er I hype derude? Sådan der. Nu skal vi lige have de sidste til at centrifugere for snoret og lave os der. Sådan der, så fik vi lavet det. Hold op, du løber langsomt. Er det fordi, din støvsuger er ved at støvsuge benene væk fra dig? Det må det jo næsten være. Lad os købe en basic, og den næste koster 56.000. 56.000 for et æg? Wow, det er næsten lige før, vi skal til at spare op til en ny container. Lad os smække et basic bi ind her. Jeg smækker den helt op i toppen her. Bum, nu har vi lavet sådan, vi skulle næsten have lavet V eller sådan noget. Det kunne have været sket. Royal Jelly på Basic B. Royal Jelly på Basic B. Royal Jelly på Basic B. Det var noget af en sang, var. Eller en dans også. En Kirby. Kan I høre, hvor skuffet jeg er? Jeg er faktisk en lille smule skuffet over, at vi får så mange ens bier. Vi har lige mange Kirby'er, som vi har lige mange Rat bier. Så ja. Så det er det. Lad os forklare den her Ladybug quest i hvert fald. Ladybug respawn. Der er ikke noget respawn der. Der er ingen Ladybug respawn. Er der så en heroppe? Der er sikkert en deroppe. Vi skal have nakket tre. Så hvis der er to her, så kan vi gå herover og nakke ham der. Og så kan vi tage op i ananasfeltet. Og så kan vi klare den ene quest derhenne hos den pandabjørn. Hos den pandabjørn. Hvornår spawner de? De spawner simpelthen om 10 sekunder. Jamen ved I hvad? Jeg stiller mig her og venter pænt. Hvis jeg kan løbe hernede den her ende her. Bum og nå her. Jeg kan ikke engang nå ned den anden, så de respawner. Til gengæld, så kan jeg hoppe ud. Og så angribe! Kom og kæmpe. Kom og kæmpe mod V-man. Okay. Vent hvad? Hvorfor respawner den ikke? Er det nu? Okay, jeg tror den der timer den ikke helt virker. Hvis vi nu går hen til edderkoppen. Kom edderkoppen så. Ja. Halli, hallo. Og lige en Mariehøne senere. Angrib Mariehønen. Der er en der. Jeg løber lige herovre og bliver til en bjørn. Sådan der. Edderkop, du skal ikke spawn. Okay, det gør den heller ikke. Nak lige den her Mariehøne. Hallo. Bier. I skal ikke bare... Åh, ja. Smid den ud. Smid den ud af sit område. Sådan der. Super godt. De tævede den, som vi nok også kunne se. Så fik vi da i hvert fald klaret den. En Mariehøne der, og vi skal klare en til. Så vi klarede den quest herhenne. Så jeg løber herop, fordi der er jeg ret sikker på, at der er en ny Mariehøne klar til at blive hapset af mine bier. Oh ja. Yeah. Så. Herop. Ja. Hallo. Hallo. Er der Mariehøne? Der var en Mariehøne der. Snor. Tæv den. Tæv den. Sådan der. Au, jeg blev tævet lidt af det der Mariehøn. Og godt, vi har tævet den. Jeg stikker af. Vi skal op til ham der deroppe. Og har klaret vores quest. Hvorfor flyver der bare nogle bier her? Nå, de har højst sandsynligt været oppe hos ham der. De er ikke så hurtige som ham. Han løber alt for stærkt. Det er ligesom mig. Prøv at se, jeg løber også stærkt. Mine bier, de er også langt bagud. Kom så, jeg stiger afsted med bier. Rhino Beetles den. Kan vi løbe langs her? Det ser ud til, at vi godt kan snige os forbi, uden at vi bliver angrebet af de Rhino Beetles der. Super godt. Lækkert. Jeg gider ikke rigtig slås mod dem her. Hvad er det der? Top Battlers. Okay, der er nogen, der får kæmpet godt og grundigt. Ace Sunshine. Der er nogen, der får kæmpet godt og grundigt. Tre æg mere, og vi får et sølvæg af ham her, pandabjørnen. Okay, lige nu fik vi så 4.000, det der. Jeg skal nok 5 edderkopper. Wow, er I klar, hvor lang tid det kommer til at tage? Er I klar, hvor lang tid det tager, før der er der respawn en edderkop? Der går en halv time. Og jeg skal nakke 5. Det vil sige, at jeg kan nakke en edderkop, skal jeg vende en halv time. Skal jeg nakke en edderkop, så kan jeg vende en halv time. Det er godt være, at vi bliver nødt til at gøre det på en stream eller off-cam. Men nu skal vi op i det nye felt herom, hvor vi ikke har været før. Og der er en shop i ananasfeltet. Hvad spawner der her? Please lad det være 3 edderkopper eller sådan noget. Okay, simpelthen en mantis. Nak mantisen. Jeg er faktisk en lille smule bange for den der mantis. Jeg håber ikke, den æder mine bier. Og den hopper på mig. Der, nak mantisen. Please. Den hopper stadig på mig. Der, den hopper rundt. Sådan. Nu, yes, vi nakkede den godt. Og nakkede den Rhino Beetle. Lækkert. Lad os se, vi er klar den her quest, hvor vi skal samle ind op i ananasfeltet. Men det får vi også gjort på et andet tidspunkt. Lige nu skal vi ind og kigge, hvad der er i shoppen med specielle ting herinde. Fordi der er en noobie, som gerne vil sælge os nogle ting. Og så kan vi se, hvad det er, tingene koster. Vi har ikke råd til den her. Den koster 50.000 for en mega jog. Og den her koster 160.000, 650.000. Og en Porto Hive koster 1.250 millioner. Det er altså mange penge. Parachute you can use to glide down the mountain, reach new places, press jump. Wow, okay. Fedt. Den koster 500.000. Og hvad der så er den her? Så er der en super scooper. Den ser åndssvagt ud. Og så er der den der pulsar, som vi synes er så sjov ud. Og så er det simpelthen en saks. Hvad skal vi så klip det op der? Og så er der en honey dipper til 1.5 million. Det er noget af en shop, vi i hvert fald har fået besøgt her. Vi har ikke råd til noget som helst af det.
Men vi er, det, der er noget, der er stof til eftertanke, som det er, man siger. Men jeg vil hoppe herind i ananasfeltet allesammen og få samlet ind, fordi det er en del af den quest, vi skal lave til at få klaret her nede hos den brune bjørn. Og derudover så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I så med alle sammen til den her episode af Bee Swarm Simulator. Jeg er faktisk rigtig glad for det her game mode, og jeg håber, at I har lyst til at se med på de livestreams, der kommer med det. Og så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I så med. Hvis I gerne vil se mere forværsning af, så er der en ny video dernede, og der er et deroppe ved yden, kan I også se en anden video. Og så ellers så bare husk at subscribe, hvis I ikke er allerede, og være med i Bee Squad, og så ses vi igen i næste video. Hej hej!